Er du med på det? Ja. Jeg er klar med en mere. Det er den bedste måde at pille æg på, Hulle. Prøv at se, om du kan holde hånden lidt længere væk. Det kan jeg sgu da ikke, fordi jeg skal holde ved samtidig. Jeg kan lige se, om jeg kan pille nogle flere. Det er godt, jeg har kogt så mange æg. Jeg skal lige lave et hul, så jeg kan puste den af. Det er sjovt, blommerne de ligger helt nede i bunden. Det er ikke nemt at få dem ud, så. Hej. Så. En æg, og den piller vi, i stedet for at stå og plukke den. Den er ude. Er det kommet op, eller skal jeg har kun et æg tilbage på det, så du skal se, om du samler det med, det du skal med. Ja. Du skal se på filmen, om det er i orden, det du har taget. Jeg tror det er. Det kan ikke være andet. Nå, okay. Nå, så tager vi sidste æg. Sidste æg, kunne jeg lave lidt lufthul i den. Yes. Der er ingen grund til at pille af. Nej, det er der ikke mere, der. Du kan bare puste på. Ja, det er da meget nemmere. Fordi det heller ikke stykker. Så skal min skyldes af, jeg skal ikke have det der æg i munden. Så skralder vi ægget igen. Lige et øjeblik. Åh, fanden, ikke? Så